Hej, velkommen til en video. I dag skal vi se, hvor great og kort jeg har her. Fylder meget kamera, synes jeg. Og det første, vi har, det er men ej. Det her går kamera. Vender det kamera. Jeg ser noget nu. Så jeg har en PSA 10 Pikachu fra 25 jubilæum. Og 399 kroner hver. PSA 10. Gældet 2021. Japansk. Jeg har også et andet her. Det er et bunke her. Jeg kan vise. Den her kan bunke. Great kort. Så jeg har en great kort her. Den her. En mærkelig fucked up fugl fra Fossil. Og det er gammeldags kort. Great 300 kroner hver. Og det er gammelt. Det går lige over til side. Så går vi lige over til den næste. Så kan den gøre det i 2. Den er også gammel og kerne, men prøv at se alle ringe ud. Og den gør det 2. Super irriterende. Lige lidt til siden. Næste kort. Lad os se, hvad det bliver. Ej. Ej, shit. Se bag på det. Klar. 3, 2, 1. Til side. Ej, mit great kort gik. Jeg tror godt, man lige kan klikke mig sammen. Men sådan. Så kan man great 4 sådan her. Og så er det lortekant der. Det ser helt op. Så der. Jeg kan godt se, vi er der. Se der. Og en lort. Herovre. Lige som der. Der er også noget lort. Så lige her i hjørnet. Der er også noget lort. Her er noget lortekort. Næste kort. Okay, shit, nogle krøbbelige lort, det her. Det er aldrig lidt høj. Sådan her graded i 9. Så kan på den. Er det ikke cool? Hvor det er sjovt her. Jeg har lige noget andet, vi kan kigge på i dag. Kom. Se.
Den er godt hurtigt. Første side har jeg min toploader. Det er den her. Så næste er herovre. Og næste er her. Og næste er her. Der er snart kommet nogle syge på over der. Så er der kommet 2 sider efter den her. Og 2 efter den her. Ja, så kommer jeg syg. Se den her deroppe i hjørnet. Og her. Det er pænt gammeldags, tror jeg det er. Så et billede af et. Det er det kanistisk. Pikachu, prøv at se. Næste side kommer en syg. Er klar? 3, 2, 1. Down. Det er fedt det her. Så har vi noget sygt her. Så har vi noget sygt her. Så har vi noget sygt her. En sort cherry, så den er sygt. Så er der ikke flere kort. Det er det. Der er også nogle andre mapper, vi kan se den. Er det okay, at lige filmer nedad? Det er fint, synes jeg. Jeg kan lige også nogle mapper op til suser. Det er en Pikachu her. Gamle kort i. Fleste er gamle. Jeg vil nok komme her til det gamle nu. Og en saks, der er noget her. Jeg har risikeret at få den på mig. Smid like, hvis I synes, at videoen var sjov. Hej. Ses. Smid like. Vi ses. Husk også at smide like.